Sommetider tager livet en mystisk drejning. En bankmand bliver det sømand, og en dagplejemor går hen og bliver prostitueret. Vi skal møde en mand, der står over for en stor forandring i sit liv. Jeg vil godt sige velkommen til dig, Ingmar Gillelyst. Du har boet i et IKEA-skab i... Ja, dag. Du har boet i et IKEA-skab hele dit liv, og har besluttet dig for, at i dag skal du forlade skabet. Hvordan har du egentlig kunne bo i et IKEA-skab i så mange år? Jeg har været meget, meget usikker på piger. Ja. Meget, og så valgte jeg for at tilbage og kravle herinde i skabet, og så lige samle mod lige til det med piger. Jo, der, altså, jeg kan lige fortælle dig, at det bliver ikke nemmere af, at du har siddet inde i et skab, vil jeg så sige. Jeg kan jo så lige åbne lågen hurtigt og sige, kiss me! Og så hurtigt ind igen, ja. og så håber på, at det kan gøres. Jo, men det er ikke nok, altså du bliver nødt til at, altså, det er ikke nok bare at sige, kiss me! Altså, du skal ud af skabet, ikke? Og hen og charmere sig ting. Jeg skal jo lige møde en dame først, jo. Ja, du skal ud af skabet først, jo. Du kan ikke møde en dame, før du kommer ud af skabet, jo vel? Nå, men man kan også sige mange charmerende ting herinde fra. Jeg kan for eksempel sige, at jeg har blomster. Ja. Og guld er der også. Og det er der mange damer, der godt kan lide i hvert fald, det ved jeg. Jo, prøv at høre her. Jeg kan lige sende blomster også. Ja, men du kan ikke sidde i skabet hele dit liv, vel? Vel, du må ud nu. Ja. Ikke? Jeg er ikke meget for det, jo. Nej, men nu må du ud og møde verden derude, ikke? Ja. Du vil ikke sidde derinde resten af dit liv. Kom nu ud! Nå, det er ikke meget for i hvert fald. Nej. Tror du, det er godt nok, at jeg er tvivl om, at jeg er god nok til at komme ud? Jamen, du er fantastisk. Kom nu ud, mand. Du er da en fantastisk fyr. Det ved jeg da. Kom nu synes ud med dig. Jeg er en fantastisk fyr. Det synes vi alle sammen, ikke? Du er en supermand, jo. Ja, nu er jeg jo kommet på tv. Det må indrømme, det har givet mig lidt ekstra selvtillid. Det gør det da, det giver mig. Ja, så kommer jeg sgu. Kom ud med dig, så. Ud med dig. Hvad i helvede er det? Det er mit hoved. Gå ind med dig i skabet igen. Nej, nu vil jeg gerne ud. Nej, jeg kan masse, jeg er fast på det med pigerne. Nej, ind med dig. Jo, jeg skal lige sige noget til pigerne. Jamen, du har større chance ind i skabet. Jeg skal lige kiss med. Nej, ind i skabet med dig. Så kan jeg vist godt læne mig tilbage og bare vente på, at der sker noget. Er der damer nu? Ja, de kommer nu. Nu er de her. Hej, piger. Nej, tak. Og så skal vi have det sidste afsnit af Skøjdagen med dejlige Susse Wold. For dem af jer, der ikke har fulgt med, kan jeg fortælle, det har handlet om... der er så meget. Der er så mange lag i den. Lad os prøve at se det. Nu skal vi have finale. Det er grand finale. Sidste afsnit. Episoden hedder Danny. Action pack, Pee-wee! Ja, så er det over. Så er der ikke mere sand i denne gamle klovns timeglas. I har været de bedste seere, en tv-vært overhovedet kunne ønske sig. You haven't said a word. We haven't had a fight. But I've heard.